Denne video den omhandler, hvordan Montana Sound Unit den kan streame fra både Android-produkter og fra Apple-produkter. Først vil vi vise, hvordan man streamer musik fra et Apple-produkt, og her bruger vi en iPad. Til streaming af musikken bruger vi Apples AirPlay-teknologi, som tillader, at vi henter og sender musik samtidig. Det vil sige, at vi henter musikken fra internettet gennem Wind, Spotify, TuneIn eller YouTube og sender det til Montana Sound Unit. Først skal vi sikre os, at Montana Sound Unit står i Wi-Fi N, således at den er på ens hjemmenetværk. Og vi kan derfor gå over i vores musikbibliotek. Og over i vores musikbibliotek er vi faktisk klar til at streame til Sound Unit. Det gør man ved at trække op ned i bunden. Får man den her lille menu op, og straks popper det lille AirPlay-ikon op, som man kan vælge. Og inden under AirPlay-ikonet kan vi nu se, at Montana MSU, som var det navn, vi havde givet Sound Unit, det kunne man have kaldt Montana Køkken, man kunne have kaldt det Montana Stue, men i det her tilfælde har vi kaldt det Montana MSU. Ved at vælge den, i stedet for at vælge lokal spilning på iPad, så kan man nu begynde at streame sin musik, man har liggende. Lokalt kan man begynde at streame, og der vil komme lyd ud af højtalerne. Når man streamer musik til Montana Sound Unit som her, hvor musikken sendes til Montana Sound Unit i stedet for at spille direkte på iPad'en, så skifter displayet fra at vise Wi-Fi N til Wi-Fi. Hvis man har en iPad eller en iPhone, så kan man også streame musik ved at bruge for eksempel WIM. Og hvis man så har downloadet den app, så er man inde i WIMs domæne. Det betyder så, at hvis ens Sound Unit står i Wi-Fi N, så popper den op, som vi har set, i AirPlay-ikonet hernede. Man vælger det. Man vælger sin MSU. Og så inde i WIMs domæne, der kan man så søge, eller man kan vælge den musik, man gerne vil spille. Når man så spiller et nummer inden fra WIM, så kan man også herude på siden skrue op og ned, hvor man så ser, at Sound Unit reagerer på det, og man kan skrue ned igen. Man kan også trække sin lille menubar op hernede, og så har man den samme funktion, man kan skrue op og ned her. Og så kan man også slukke og starte sin musik. Nogle Android-telefoner har indbygget app til streaming af lokal musik. Her bruges teknologien DLNA. Hvis ikke man kan finde denne funktion på ens musikafspiller, kan man med fordel downloade Bubble i Google Play Store. Først åbnes Google Play Store, og så søges efter Bubble UPnP. Der findes en betalt og en gratis version, hvor forskellen er, at den gratis version har reklamer, og ens spilleliste er begrænset. Vi vælger her den gratis udgave og klikker Installer. Når appen er installeret, åbnes appen. For at forbinde til Montana Sound Unit trækkes menuen ind fra venstre. Øverst kan man vælge til hvor man vil spille musikken. Vi vælger Montana Sound Unit i stedet for telefonen. Dernæst kan man gå ind i biblioteket og vælge musik, som ligger lokalt på ens mobiltelefon. Man kan også streame lokal musik fra ens PC. Her kan man enten bruge Windows Media Player eller iTunes. Vi vil her bruge iTunes, da man har mulighed for at spille musik til flere AirPlay-produkter på én gang. Såkaldt party mode. Når man vil spille musik til Montana Sound Unit i stedet for direkte på computeren, vælges AirPlay-ikonet, som befinder sig oppe i toppen til venstre. Her vælges at sende musikken til Montana MSU. Men vil man også streame til flere Sound Unit på én gang, så vælger vi yderligere MSU Office. Man kan individuelt styre volumen til Montana MSU og MSU Office.